Hej alle sammen, og velkommen til den næste masterclass hos Forfatterdrømmen. Forfatterdrømmen er stedet, hvor vi tager nye forfattere helt fra A til Z, fra den første spæde idé og frem til den færdige bog. I dag skal det handle om tid til at skrive. Det er sådan, at langt de fleste forfattere spænder ben for sig selv i forbindelse med skrivearbejdet. For der er jo lige noget, som venter først, måske en lur eller noget andet, som man lige skal have ordnet først. Og de gode intentioner, de drukner i de daglige gøremål. Derfor er det vigtigt, at man finder en eller anden form for brændstof. Noget, som kan drive dig videre. Noget, som kan retfærdiggøre, at du bruger så mange timer, som det nu tager at skrive en bog, på at være væk fra familie og venner. Og det er ligegyldigt, om du gør det for pengenes skyld, eller du gør det for at få en bog på hylden. Det vigtigste er, at du finder det, som driver dig. Vores egen intention er, at vi siger, at vi skal skrive lidt hver eneste dag og resten om natten, og det er egentlig opskriften på, hvordan man får udgivet en bog. Selvfølgelig så er det med forbehold. Man skal gøre op med sig selv. Er jeg en, som skriver bedst om dagen, eller er jeg en, der skriver bedst om natten? Det er meget forskelligt fra forfatter til forfatter. Nogen fungerer utrolig godt om morgenen, nogen fungerer bedst midt på dagen, og nogen fungerer slet ikke før, at solen er gået ned. Meget berømt, så har man work-life balance, og vi kalder det word-life balance. Og det er selvfølgelig vigtigt, at man får en eller anden form for ligevægt mellem alt det andet, som nu fylder ens tilværelse, altså søvn, som man ikke kan undvære, arbejde, som skal til for at betale, regningerne, alle de praktiske gøremål, maden, træning, familie og venner, som jeg selvfølgelig også gerne vil se dig. Og så er der også de fritidsaktiviteter som tv og streaming, og ikke mindst sociale medier, som kan stjæle din tid og tage væk fra forfattergerning. Og der er faktisk kun en måde, man kan gøre det på, det er at finde ud af, hvor lang tid tager det rent faktisk at skrive, og hvad skal jeg sætte af til det. Baseret på vores egne, lige knap 40 titler, som vi har udgivet, og feedback fra mange af vores elever, så har vi fundet ud af, at det tager cirka 1 time at skrive en bogside. Og derudover så tager det cirka 1 time at redigere, altså læse korrekturer og få feedback på den side. Og det kan virke lidt, at man rent faktisk bruger hele 2 timer på at komme med en færdig bogside, men det er ikke helt skævt. Og det betyder, at man på en almindelig roman på 350 sider kommer til at bruge 700 timer. Og det siger sig selv, at hvis man kun kan sætte 1 time af om ugen til at skrive eller arbejde med bogen, jamen så kommer det til at tage mange år, før man er færdig. Pointen er, at man ikke får tid. Og når har du nogensinde hørt nogen sige til dig, de næste x antal uger skal du bare skrive. Jeg laver alt dit arbejde, jeg betaler alle dine regninger, jeg gør rent for dig, jeg laver mad til dig. Du skal bare gå i skrivehulen, og så skal du sørge for at skrive det mesterværk, som du kan. Det sker meget, meget sjældent i den virkelige verden. Vi kender i hvert fald ikke til, at det er sket for os. I stedet for, så er man nødt til at kigge på, jamen hvad kræver det rent faktisk at skrive? Der er 2 måder at gøre det på. Ved at sætte op med indsatsmål, og det kunne fx være, at jeg vil skrive 1 time om dagen, eller jeg vil skrive 5 timer om måneden. Det er et indsatsmål, hvor man ikke bekymrer sig om, hvor mange sider får man rent faktisk ned på papir, men mere at man forholder sig til, at man når mål om at skrive x antal minutter om per dag, eller x antal timer på en måned. Kommer man lidt længere hen, kan man gå efter resultatmål. Det vil sige, at jeg vil skrive en side om dagen. Og så kigger man ikke på, om det tager 1 time, eller 2 timer, eller 5 timer, men blot, at man er dedikeret til at skrive lige præcis 1 side. Det kan også være, at du siger, at jeg vil læse 30 siders korrektur, og det må højst tage 7 dage. Så er det sådan set ligegyldigt, hvor lang tid man bruger på at læse den enkelte side. Det vigtige er, at man kommer i mål med de 30 siders korrekturlæsning. Pointen er så, at man ikke får tid, men man skal skabe tiden. Man kan prioritere anderledes. Man kan være mere effektiv. Man kan fx nytte den ventetid, der er, eller transporttiden, som man nu har. Sidder du i bus eller tog på et tidspunkt, hvor du har muligheden for at lave noter, måske indtale noget, så er det der, du kan arbejde. Man kan også prioritere anderledes. Man kan se lidt mindre fjernsyn, eller man kan bruge noget mindre tid på sociale medier. Og så kan man huske at trække stikket. Det er vigtigt, at man sørger for, at ens telefon er slukket, at man ikke har adgang til Instagram, LinkedIn, TikTok eller hvad man nu bruger sin tid på, mens man skriver, men er fuldstændig fokuseret på arbejdet. Det betyder rigtig meget for ens bog, at man er dedikeret, mens man sidder med den. Pointen er, at uanset hvad der virker, så skal du skrive, hvor du kan, når du kan og som du kan.
Det betyder ikke så meget, om du skriver på en Mac eller en PC, om du skriver på post-its, eller du har det blanke papir, eller en mappe, som følger med dig rundt, når du er på i bus eller i tog eller noget andet. Det betyder heller ikke, om du skriver hurtigt eller langsomt, når du skriver på en computer, eller du skriver med blyant eller med kuglepen. Det vigtigste er, at du rent faktisk hver eneste dag får nye linjer ned på papiret. Det er vores bedste råd om at skabe tiden til at skrive. Har du lyst til mere, så klik ind på forfatterskabet.dk. Rigtig god fornøjelse.